Klokken 4.39 i nat blev Carsten Neerskov Goddenborg anholdt for påførsel af ild til Klippens fysiklokale, som derefter sprang i luften. Carsten Neerskov Goddenborg går selv på skolen og var viceforstander. Han udtaler selv, at han satte ild til lokalet, fordi at han ikke måtte blive fysiklærer, og derfor blev sur og satte ild til det. Stig Rasmussen, som er fysiklærer, udtaler: Jeg synes, det er tåbeligt, at han har sådan en opførsel. Han har spurgt mig mange gange, om han ikke må være fysiklærer. Og jeg er fysiklærer. Jeg er fysiklærer. Og der har faktisk givet mig dødstrusler. Ja. Neerskov Goddenborg har også givet dødstrusler, efter Stig Rasmussen har sagt nej til hans tilbud. Omkring kl. 3.56 sprang lokalet i stykker, og flere af naboerne tilkaldte både politi og brandvæsen. Carsten påførte ilden ved at lave en ulovlig gasbombe af nogle af de forskellige kemikalier i fysiklokalet. Efter det satte han ild til bomben, og den sprang 3 minutter senere. Ingen kom til skade, og Carsten får nu en dom et sted imellem 9 måneder og 1,5 år. News! Tada!